Dette er en introduktion til spor i uddannelsen. Der er flere måder at tone din uddannelse på. En af dem er spor i uddannelsen. Med valg af spor kan du specialisere dig i de områder, som du brænder mest for. Med et spor får du udvidet din faglige profil med en toning, der enten er professionsrettet eller akademisk rettet. Når du har gennemført et spor, har du fået viden, færdigheder og kompetencer på et særligt felt af sygeplejen. Et spor er en selvstændig del af din uddannelse. Du får 3 ECTS-point ud over din ordinære studietid på 210 ECTS-point, men spor gør ikke din studietid længere. Der er 2 måder at gennemføre et sporforløb. Den ene vej er praksisorienteret, den anden er akademisk rettet. Når du gennemfører spor, skal dette føre til, at du opnår en særlig indsigt i et særligt felt og fra forskellige vinkler får styrket din professionsfaglighed ved på en individuel måde at tone din viden, færdigheder og kompetencer knyttet til praksis- og forskningsfeltet. Der er nogle gode grunde til at vælge spor. Dine individuelle interesser og evner er i centrum. Du kan sætte et personligt præg på din uddannelse. Du får en særlig viden, færdigheder og kompetencer, som du kan koble til dit ordinære uddannelsesforløb. Du kan få en smagsprøve på mulighederne for videreuddannelse. Du kvalificerer dig, så du er bedre stillet til de mest attraktive jobs, og du får papir på din særlige vinkel på dit uddannelsesforløb. Både det kliniske og det akademiske spor fører til professionalisering på udvalgte områder. De viser 2 tilgange til professionalisme, den praksisorienterede og den mere akademiske. De 2 spor tilrettelægges ind i det ordinære studieforløb og kræver derfor ikke forlængelse af uddannelsen. Det professionsrettede spor er forankret i kliniske områder. Det professionsrettede spor klæder dig på til at tage hånd om praksisnære, komplekse og udviklingsorienterede funktioner på de kliniske områder. Du er selv i spidsen for at gennemføre sporet med højt udbytte. For eksempel kan du vælge at fordybe dig i sygepleje til patienter med smerter, sår, ernærings- og væskeproblemer eller patienter, der er lidende og døende. Kom tæt på patienter med forskellige kulturelle, sociale og familiemæssige forhold, eller sæt sundhedspædagogiske opgaver under lup. Mulighederne er mange. Det professionsrettede spor kan indgå i modul 6, 8 eller 11, afhængigt af det område, du har valgt at tone din uddannelse med. Du skal udforske litteraturen inden for det område, du har valgt at tone din uddannelse med, i løbet af det ordinære teoretiske forløb, der ligger lige før dit sporforløb i klinikken. Du bliver knyttet til en klinisk undervisningssted, hvor du i praksis kan studere det område, du har valgt. Du får en vejleder på det kliniske undervisningssted. Desuden tilknyttes en ekspertvejleder med særlig indsigt i dit spor, hvis der er brug for det. Du får også en vejleder for sygeplejerskeuddannelsen, som kan hjælpe dig med at udvælge litteratur til området. Sporet afsluttes med en særlig intern klinisk prøve i form af en skriftlig opgave. Opgaven godskriver den ordinære kliniske prøve. Det akademisk rettede spor vil give dig erfaring med at udvikle viden, færdigheder og kompetencer til at være med der, hvor vidensformer som praksisviden og forskningsviden skabes. Det betyder, at du skal indgå i udviklings- eller forskningsarbejder, der kan udvikle din kommende professionsvidensformer og praksis. Du er med til at udforme sporets karakter ud fra dine egne ønsker og de eksisterende muligheder. Vær med til at skabe viden om omsorg, den specielle sårpleje, medicinering af udvalgte grupper af patienter, rehabilitering af udvalgte patientgrupper eller noget helt andet. Der er fokus på metoder til at skabe viden, f.eks. gennem interviews, feltstudie eller spørgeskemaer. Du deltager i udviklings- og forskningsarbejde, der er etableret inden for det sygeplejefaglige eller sundhedsprofessionelle felt. For eksempel kan du blive tilknyttet et videnscenter, en klinisk enhed eller forskningsenhed. Her indgår du sammen med akademiske medarbejdere, som f.eks. udviklingssygeplejersker, projektledere eller forskere. Det akademisk rettede spor indgår i modul 13, hvor du skal opnå indsigt i at arbejde med metoder til vidensudvikling, formidling og forankring i sygeplejen. Inden da skal du fordybe dig i faglitteraturen på dit valgte område i løbet af de foregående teoretiske moduler på modul 9 og 10. Du får tilknyttet en vejleder fra sygeplejerskeuddannelsen, som kan guide dig i din litteratursøgning. Dit udviklings- eller forskningssted stiller en vejleder til rådighed,
ligesom sygeplejerskeuddannelsen tilbyder vejledning i forbindelse med din opgaveskrivning. Sporet afsluttes med en individuel skriftlig prøve. På hvert spor er din arbejdsindsats værdisat til 3 ECTS-point ud over de 210 ECTS-point, uddannelsen er normeret til. Bemærk dog, at din uddannelse ikke bliver forlænget. Senest på modul 3 skal du ansøge om at få lagt det professionsrettede spor ind i din uddannelse. Senest på modul 7 skal du ansøge om at få lagt det akademiske spor ind i din uddannelse. Hvis du efter ansøgningsfristen har ønsker om at tilrettelægge spor i uddannelsen, kan du rette henvendelse til uddannelsesinstitutionen med henblik på muligheden for at aftale individuelle forløb. På fronter kan du finde mere information om spor i uddannelsen. Hvis du har interesse for det professionsrettede spor, skal du kontakte klinisk koordinator Susanne Trint. Hvis du har interesse i det akademisk rettede spor, skal du kontakte modulkoordinator Anne-Mette Rasmussen. Du kan som sagt finde mere information om spor i uddannelsen på fronter. Du går ind i inforummet og ind under sygeplejestuderende, og her finder du spor i din sygepleje. Her finder du en folder om spor. Du finder også en længere projektbeskrivelse, og endeligt finder du den ansøgningsblanket, som du skal udfylde, hvis du ønsker spor i din uddannelse.